Freja kigger hen over søen på et 12-kantet hus, konstrueret som et rumskib, der er landet på vandet. Et andet hus er som fra et eventyr, som en lille piges hvidmalede legehus, med en parasol på terrassen bag sivene. Dette besynderlige modkulturelle hjørne af jorden er en forpost for den truede frihed på den vestlige halvkugle. En hytte bærer stolt Christianias symboler på sin dør. De 3 gule pletter er de 3 i'er i Christiania, siger Hans. Eller hippiernes 3 idealer, demokrati, fællesskab og frihed, tilføjer Gunnar. Eller fred, kærlighed og fri has, spørger Hans. Faderen, sønnen og helligånden, erklærer Freja. Kameraer opsnapper de sidste billeder af statsminister Gulddrejer, der nærmer sig dronningen ved den officielle ceremoni. Hans magt og autoritet får folk til at klappe i og holde kæft. Men Gulddrejer tørster efter den respekt, der omgiver den bebrillede kvinde. Gulddrejer ser ud til at være i god form efter fedtsugninger, ansigtsløftninger, nye hofter, nye knæ, botoxbehandlinger og hemmelige transfusioner af jomfrublod fra unge piger, hvis fattige tredje verdensforældre sælger deres børns blod for at skaffe mad til deres sultne familier. Gratis drinks til alle. Jeg hedder Karl. Velkommen til Maxi Bar. Vodka, noget boblende, kava, brun sukker, iste og flødeis. Jeres første drink er gratis, og jeres anden drink er også gratis. I kan bidrage. Han peger på pengebunken. Men hvis I ikke har nogen penge, skal I ikke bekymre jer. Det er stadig gratis. Vi må maksimere alting, mand. I nat bliver jeg maksimeret. Hver nat bliver jeg maksimeret. Der er brug for maksimering for at overleve denne verden. Woodstocks hjerte banker til rockmusik. En alkoholiker med nissehue drikker en dåseøl og taler med sig selv, mens han stagrer forbi som en levende personificering af rummeligheden i dette hippieparadis. Hans, Freja og Gunnar cykler videre og drejer ved den høje røde skorsten, der er halvt dækket af hvidbænt. Den ligner et industrielt relikvium, en slukket chillum, en udfordrende fallers eller en fuckfinger til autoriteterne. Ost! Ost! Folk råber kodeordet for politi. Freja ser en pusher, der kaster sin has i en af tøndernes flammer. Andre pusher tømmer indholdet af deres lommer i ilden, og beviserne imod dem går op i røg. Hun ser politiet, der er gået i gang med at antaste civilister, kropsvisiterer dem hårdhændet og groft udspørger dem om deres eksistens. Freja er chokeret over, at politiet opfører sig så uciviliseret. Er det her Danmark, undrer hun sig. Gulddrejer går diskret forbi et spejl for at inspicere sin rynkede kalkunmærke. Hvis kineserne ikke støtter mig og mine venners finansielle overhøjhed, vil et par regionale konflikter bringe dem i knæ, ligesom Amerika. Dig og dine nyrige kompaner på Strandvejen skal nok komme til at tjene på våbenproduktion og ødelæggelse. Vi må høre op med at bringe historier om menneskerettigheder. Det skal mine medier nok sørge for. På Christiania sigter inspektør Petersen på Hans, der bevæger sig sidelæns mellem 2 søjler af tåregas, mens han lytter til højtaleren på sin mobiltelefon. Advokaterne Larsen og Larsen spørger. Er du herr Hans Christian O'Reilly Andersen? Hans råber ja igennem gasmasken og prøver at overdøve det kaotiske lydlandskab. Sikke en dårlig forbindelse. Kan du høre os? Spørger Larsen og Larsen. Ja! Godt! Hvor er min søster? Gulddrejer kigger igennem de tonede ruder og ser de fredelige demonstranter udenfor. Fagforeningsfolk har sat overstregede billeder af Gulddrejer på lange stænger og råber: ud med guldismen! Ud, ud, ud! Kæder af politibetjente beskytter hans limousine. Der er ingen voldshandlinger, men statsministeren ser det ene vrede ansigt efter det andet. Jeg tager min helikopter fra nu af. Jeg vil have statsminister.